velkommen til vores første video. Det her det bliver lidt ala en informations-haul, vi laver. Ja. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang med info. Ja. Jeg hedder Freja, jeg bor på Lolland, i en lille by, der hedder Majbo, ude på Langtønskudsmarker. Der sker ikke så meget her. Jeg går på borgerskolen i Majbo, og jeg går i 7. klasse, 13 år, har 4-5 katte, tror jeg. Ja. Og i min fritid, der begynder jeg sådan start til fodbold, efter at have danset i en periode, og blevet lidt træt af det. Hej, jeg hedder Christina, jeg er 14 år, og jeg bor i Nordsjælland i en lille by også, der hedder Ølsted. Der sker heller ikke så meget. Jeg går i 8. klasse på Magerbækskolen. I min fritid, der går jeg til fodbold, og ja, laver ingenting. Vi har så valgt at lave den her kanal, fordi at vi er blevet inspireret af andre YouTubere, f.eks. Christine Slot og Julia Sofia. jeg kan rigtig godt lide Christine Slots videoer, fordi at hun både kan være meget seriøs, og så kan hun være rigtig, rigtig sjov, og det kan jeg rigtig godt lide. Og også hendes videoer, der får man meget info omkring, hvis nu man vil gerne prøve et produkt, som man har hørt om, men aldrig sådan rigtig sådan prøvet. Og så kan man høre lidt om det, før man køber det. Ja, så shout out til Christine Slot. Og så har vi også set YouTube-videoer i sådan ret lang tid, så nu tænker vi, nu vil vi prøve det. Og sådan it's gonna det. Happen now. Ja, sådan du. Så ja, det er derfor. I tirsdags, altså i forgårs, der var vi på Strøget, mig og Freja, inde i København, og der har vi fået købt nogle ting, som vi så gerne vil vise jer. Vi har været i Mac, og der har jeg så købt lidt flere ting, Christina. Ja. Jeg har købt en Face & Body Foundation i farven C2, og den ligger rigtig godt på huden, rigtig let på huden, og man skal selvfølgelig finde en, der passer til en selv, fordi ellers så vil man komme til at ligne nære, og det skal man ikke. Så jeg købte den her læbestift. Den er i farven Lovely Lawn A64. Den er meget naturlig, og jeg synes, den er rigtig pæn, og den ligger rigtig godt på læberne. Så jeg også købt de her make-up svampe. Jeg vil sige, at jeg er ikke sådan dybt imponeret over dem, men jeg synes, de er sådan gode nok. Måske lidt dyre, men det er okay. Jeg har prøvet dem, og de er okay. Så jeg har købt den her concealer. Det er så den sidste ting i NC20. Og den ligger også rigtig godt på huden, og den er også fugtgivende. Så hvis man har tør hud, så er den rigtig, rigtig god. Så har jeg også været i MAC, og jeg har købt en ting, og det er den her concealer. Den er i farven NC30, og den ser bare sådan her ud. Ja, ligesom en fræs. Så har jeg været i Numan, ja, der har vi begge to købt noget. Så ja. Den her pose, den koster sådan 3 kroner. Ja, meget normal pose. Den første ting, jeg tager op her, det er en skin conditioner fra Nivea. Jeg sådan tager på i badet, og så skyller af. Jeg har kun brugt den en gang, så jeg vil ikke sige så meget om den nu, før jeg har prøvet den flere gange, men den dufter faktisk meget godt. Det er meget godt. Så den næste ting, jeg har købt, det er en Garnier Skin Naturals Fresh Clarifying Wash. Ja, ja. Den har jeg brugt 2 gange, og det er sådan, den er til sådan, hvis man har også sådan fedtet hud for eksempel. Og det har jeg sådan meget, når jeg vågner og sådan noget, så den er ret god, så jeg ikke har så fedtet hud. Og så renser den også bare huden, og jeg synes, den er ret god. Den næste ting, jeg har købt, det er en shampoo fra Enleven. Jeg er lidt usikker på, hvordan man udtaler det. Det er med Natural Fruit Extract, bare sådan frugt. Den dufter meget godt, og ja, den får ens hår til at dufte ret godt, synes jeg. Og den næste ting, jeg har købt, det er en Schwarzkopf Gliss Hair Repair. Den ser sådan her ud. Oil Nutrif Shampoo står der på den, ja. Ja, yeah, det er til sådan anti-spit enden, så hvis du har spittet ender, sådan, hvis det er delt sig i to, så sådan, ja, det hjælper på dine spidser, og jeg synes, den er ret god. Selvom jeg kun har prøvet den en gang, så kan jeg sådan stadig se resultater. Ja. Så den næste ting, jeg har købt, det er den her W7-palette, en The Buff Lightly Toasted. Jeg har også en anden, og jeg synes, de er meget gode. Farverne er meget pigmenteret, og jeg er meget tilfreds med dem. Ja. Den kan jeg godt lide. Og den sidste ting, jeg har købt, eller har her, som jeg har købt, det er en mascara Big Lashes fra W7. Den er fin nok. Jeg har prøvet bedre, men jeg synes, den er fin nok. Og så har jeg også købt nogle sådan mintchokolader, men dem har jeg ikke spist. Og jeg har købt sådan en dåseenergidrik, men den har jeg også drukket, så ja.
Jeg har selvfølgelig også været i normal, og der har jeg købt en lille gave til min mor. Det er den her Clean Ultimate. Ser også sådan her ud, hvis man kan fornærme det. Jeg ved ikke helt. Den dufter sådan meget godt, men den er ret stærk. Men jeg synes, den passer til min mor, så jeg købte den bare. Så har jeg været i New Yorker. Det er så kun mig, der har købt noget. Jeg har købt én ting i New Yorker. Og det er den her trøje. Det er sådan, ja, hættetrøje. Eller hætte. Den er sådan lidt hættet. Og så har den sådan nogle ærmer med sådan noget print på. Og sådan noget, der også er på de her bandanas og sådan noget. Det har et eller andet navn, men jeg kan selvfølgelig ikke huske, hvad det hedder. Og det har den også på begge ærmer. Og så har den det inde i huen. Så jeg håber, I lige kan fornemme, hvordan den ser ud. Ja, jeg kunne rigtig, rigtig godt lide den. Så jeg tænkte, den må jeg eje. Den er en større small, og den er købt i drengeafdelingen. Men det er lige meget. Ja, nok. Så har vi været i Abercrombie & Fitch. Og der har jeg købt den her trøje, hvis man kan fornemme, hvordan den ser ud, med sådan noget blonde ned i bunden. Den er sort og hvid stribet, og jeg synes bare, den var så sød. Det er jo sådan en størrelse small, og hvis man skal strække sig op, så kan man godt se lidt af ens mave. Det går nok. Det har jeg ikke noget imod. Ja, det går nok. Jeg har også været i Abercrombie, og der har jeg købt en hættetrøje med lynlås. Som ser sådan her ud. Det er sådan ret normalt. Der står bare Abercrombie på, og så det der EST92. Ja. Meget normalt, og ja, rigtig godt lide den. Den er rigtig, rigtig blød og dejlig at på. Så har vi også været i deres, og der har vi købt den samme ting. Ja, vi har købt den her Alias t-shirt. Ja, ja, ja. Den er sådan her ud, og bare sort med Alias på. Den her ud på mennesker. Se sådan nu. Ja. Og den er rigtig fin. Okay. Så er vi også i Matas. Og den første ting, jeg har købt, det er den her første pensel. Concealerpensel. I nummer 204. Den virker meget fint og er god til at vende sådan ind ud til. Ja. Den er jeg meget tilfreds med. Den er fra M Cosmetics. Ja. Og den næste ting, jeg har købt, det er også en børste. En puderbørste, den er sådan lyserød, og det er nummer 02. Den virker også meget fin, synes jeg. Ja, ja, jeg er meget tilfreds med den. Og den sidste ting, jeg har købt, det er en puder fra L'Oréal Paris True Match. Den er også meget fin. Den ser sådan der ud, og så har den sådan en lille applicator-ting med. Og så er der sådan en spejl, ja, hvis I lige kan se det. Og så er der sådan en lille applicator med. Tak fordi I så med, og vi håber, I kunne lide videoen. I må meget gerne abonnere og like den her video, hvis I kunne lide den selvfølgelig. Ja, og I må gerne følge os på Instagram. Det kommer til at stå sådan på skærmen og nede i beskrivelsesboksen. Og så ses vi bare i vores næste video. Ja. Ha' en god aften.